Vi er taget hen til en skole på Frederiksberg, der hedder Skolen på Duvej, for at finde ud af, hvordan eleverne snakker til hinanden. Snakker dine elever grimt til hinanden? Ja, det gør de en gang imellem, periodisk. Så det oplever man ofte, at når man bare sidder og lytter, så bliver der talt rigtig grimt til hinanden. Men mange gange er det noget, der egentlig ikke betyder så meget, men hvis man lytter efter, hvad der bliver sagt, så taler vi grimt til hinanden, ja. Hvad gør I for at forhindre det? Altså som lærer? Jamen vi prøver da, hvis vi hører nogle af de der ord, hvor vi siger, nu går man langt over stregen, så bør man med det samme gribe ind og prøve at tage fat i det og sige, hvad er det egentlig, I siger, og prøve at, i hvert fald at handle på det. Hvad siger de for eksempel? Jamen det er jo alle mulige ord omkring mødre, det er luder og alt muligt andet, ikke? Altså rigtig, rigtig mange forskellige ting. Og der vil man sige, hvad er det egentlig, I siger, og man prøver at gå ind og måske få dem til at tænke lidt mere over, hvad sådan er det for nogle ord, man bruger, ikke? Selvom man godt ved, at det ikke er noget, man mener rigtig noget med, så er det bare en rigtig uheldig udvikling. Snakker dine elever grimt til hinanden? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, jeg har en pæn tone, respektfuld tone, så det synes jeg ikke. Ikke som nogle andre klasser, jeg har haft, eller hørt, for den sags skyld. Nej. Hvad siger de så, de andre klasser, du har haft, hvis de siger noget grimt? Men jeg tror bare, det er den der ungdomstone der, hvor man er lidt hård i spyttet. Er det så noget, I snakker om i klassen, hvis det så sker? Ja, det er det. Vi holder klassemøder, og så diskuterer vi det der. Så. Har I nogensinde kaldt en pige for f.eks. en luder eller en so? Ja. Var det for sjov, eller mente I det rent faktisk? Det var for sjov. Ja. Fortryder I nogensinde, at I har sagt det bagefter, eller er det bare sådan, at det er lidt lige meget? Altså det kommer an på, hvordan det er. Når det bare var for sjov og en joke, så fortryder man, at det ikke er rigtigt. Jeg tror ikke, jeg tænker i hvert fald ikke så meget på, ja, at det... Man tænker ikke over det bagefter. Jeg ved ikke. Hvad nu, hvis jeg fortæller jer, at det faktisk kan være med til at medføre, at pigen får meget lavt selvværd? Altså, så det er jo godt, vi har gjort det. Ja, det er sådan for mig. Ja. Har du nogensinde prøvet at blive kaldt for nogle nedladende skældsord af drengene for din omgangskreds? Egentlig ikke. Men hvis du havde, hvilken virkning tror du så, det ville have på dig? Altså jeg tror ikke, jeg vil synes, det er rart, også fordi de ord, der ofte bliver brugt, det er nogen, som jeg ikke synes passer ind i den sammenhæng. For eksempel ord som luder, det er jo ikke sådan et skældsord. Altså, det er noget, der er meget alvorligt, som vi ikke skal gøre grin med. Så jeg er glad for, at jeg ikke har prøvet det, men altså, jeg synes ikke, man skal bruge den type ord i den sammenhæng. Vil du blive stødt, eller vil du blive ked af det? Ja, altså jeg vil nok mest blive stødt, fordi jeg vil føle, at det var sådan meget dårlig stil over for folk, der har det dårligere end mig. Så kom der nogle piger, jeg ikke kendte forbi, og så sagde jeg så, hvad så bitches? Og det gjorde jeg, fordi at, så kunne jeg måske få mine venner til at grine. Og så er der også nogle gange, altså hvis jeg har en rigtig, rigtig god pigeveninde, så kan jeg også godt lige sige, hey luder. Men det er jo selvfølgelig for sjov, ikke? Altså. Vidste I godt, at det kan være med til at medføre, at pigen hun får lavere selvværd, og i værste tilfælde kan det ende med, at hun bliver udsat for tyranni? Altså, nej, for jeg tænkte mere, at det ville være, hvis man mente det, når man sagde luder eller så. Men når man bare siger til ens ven, så er det nok ikke så meget. Altså, hvis du tænker over det, så ja. Så vil jeg godt kunne regne det ud. Er I nogensinde blevet kaldt for eksempel luder? Ja. I hvilken sammenhæng? Det kan være for eksempel, hvis man har gået på gaden, og så kan det være, at der er nogen, der har sagt noget til en, eller et eller andet. Så. Ja. Jeg har ikke skænderi. Så ja. Hvordan påvirker det jer? Altså, det påvirker mig ikke normalt. Sådan, jeg tager det ikke så tungt, men det er stadig lidt nederen. Ja. Har I nogensinde kaldt en pige for so eller luder? Ja, det har jeg. Ja. Var det bare sådan noget, I gjorde uden at tænke over det, eller? Var det altså jeg tænkte ikke rigtig over det. Jeg har tænkt over det nogle gange, men andre gange så gør man ikke. Er det lidt blevet en del af jeres hverdag bare at kalde hinanden det, og bare bruge sådan nogle skældsord? Altså, luder, det bruger jeg næsten aldrig, så nej. Nej, jeg vil ikke sige, at det er blevet en del af min hverdag, men man siger det nogle gange.